Velkommen til. For lidt tid siden prøvede vi grå våben only, så i dag skal vi prøve grøn våben only. Hvis du er ny på kanalen, så glem ikke at abonnere og stå klokken selv, så du går glip af fremtidige videoer. Husk at bruge kogonen til i item shop, hvis du skal ind og have nogle af de sindssygt fede Halloween skins. Det vil jeg sætte enormt stor pris på. Og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og igen i dag har jeg taget skoldtur på. Vi skal tage ned og bruge grøn våben. Og den holder bussen, der altså FNCS-bussen. Og inden videoen går alt for godt i gang, så var jeg faktisk ind og se FNCS her i søndags, da det var i København. Det er altså en kæmpe stor Fortnite-turnering. Og jeg tænker bare, at vi er hoppet med det samme med den. Altså her, der kan I se billeder derfra, eller videoer. Og det så altså rimelig fedt ud. Der blev spillet 6 spil i alt derinde, og jeg så var det ellers stand med flest point til sidst, og så jeg fandt det hele. Og det var altså Cooper og Mero, hvis jeg ikke husker helt forkert, hvis jeg udtalte det rigtigt. Det skal jeg ikke kunne sige med den. Altså dem, der vandt, så var der bare konfetti over det hele, så det så jeg meget godt ud. Den var i hvert fald ikke grøn. Den er langt fra. Den er grøn. Super. Så har vi da et våben. Okay, en til, så har vi da to af dem. Ja, ej, det var sindssygt fedt at se. Der var også flere af jer derinde, fordi der var nogle af jer, der kom hen og hilste dig her. Jeg er autograf for billedet, så det var fedt at se jer. Og hvis du var derinde, så prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, fordi der var altså rimelig mange derinde. Jeg tror næsten, der var fyldt helt op på alle pladserne. Og hvis du ikke var til det, og hvis du kom igen en anden gang til København, så vil jeg klart anbefale at tage ind og se det, fordi det var altså en fed oplevelse. Vi får poppet det her big shield her, så vi får næsten fuld liv. Så tager vi spasis med. Så kan vi tage dem her. Bare lige en mere, så har vi fuld liv. Sådan der. Så bare lige en grøn shotgun, det kunne være lækker nok. Det fik vi faktisk. Super. Og så kan vi jo også tage den der witch crew, men jeg tror shockwaves, den beholder vi. Så skal vi bare herhen. Så skal vi ned og have en bounty hernede, så vi kan se, hvor der egentlig kan fight henne. Og lad os se en gang. Hvor løber du så rundt hen? Du løber rundt. Den der vej der, den ved det her sted. Så lad os prøve at komme derover. Okay, se en dernede. Og for 9, det er utroligt lidt. Også en bounty, lad os se en gang. Eller ikke bounty, en perk hedder det. Der står det de der skeletmænd der med den. Altså ikke nogen kan bruge. Hvor peger du hen? Den der vej her. Det er lige der. Det kan vi heller ikke bruge. Kom så med first shotgun eller et eller andet. Dem der kan vi slet ikke bruge. Men ja, lad os bare tage den øverste. Og så lad os lige få gravet den her chest op, så vi kan se, om vi kan få en anden grøn shotgun. Please, kom så. Først den der allerhelst vil have. Hvad sker der for, at vi er så gode til at få det, som jeg nævner? Twinback, den tager jeg også gerne. En, der flyver der. To dernede. Eller tre. Og tre personer. 46. Lad os prøve at komme ned til det. Kom så. Du er monsterslidt. Tager du den der kost der? Det har du også. Så det er så forvildt, at jeg er to. Og sådan en anden, der skyder bagfra. Hvor mange er der lige? Og der er ham der igen. Nu peger på den her. Der er en derop. Rammer ingenting. Rammer en lille smule. Den tager meget godt. Ja, det var første kæld. Der er ikke rigtig noget, vi kan bruge, så måske den der med, så lad os lige spæs lidt. Tager vi den med? Jeg er faktisk i gang med den her test her. Kan der så ikke lige være minis, det kunne jeg godt bruge? Altså, jeg skal bare sige det, så får jeg det. Hvad sker der lige? Vi har også en til perk, som vi kan bruge. Skulle det være first assault, men jeg kan også roll en gang. Så håb på, at jeg får første shotgun skud. Lad os bare tage den her. Nå, en derovre. Der er to her. Jeg har set dig. Du har i hvert fald også set mig. Så tager du væk. Det får du altså ikke lov til. Men bagfra, der skyder. Jeg skal også lige huske at hele, fordi ellers så dør jeg meget hurtigt. Lad os lige prøve at løbe tilbage igen og få en lute-person hernede. Der har du spændende ting. Der er ikke så meget faktisk. Jo. Der skal jeg poppe til mini. Lige få spredt lidt. Jeg sidder altså der på kanten. Jeg tror, at vi tager sådan en witch broom, fordi den kan vi godt tage. Det er nemlig ikke et våben. Lad os lige tage en bounty. Det kan være, vi så kan få hende. Er det mon hende der? Kunne da godt være. Hun er der. Op for 61. Nej, kom så. Ja. Ej, du er så slidt. Jeg skal altså derover. Yeah. Hun er lige gået ind her. Ja, perfekt. Super. Det var så jeg ikke havde, fordi jeg kunne ikke bygge der. Kommer sådan en storm, men du har heller ikke minis. Ej, du har heller ikke noget shield. Så hvad sker der for dig? Ingen, der har shield. Og hvad med jer to? Hey, please have shield her. Men det kunne jeg virkelig godt bruge. Nej, det var der ikke. Og hvad med den der? Det er det eneste bud. Okay, der var der lidt der. Lad os lige skynde os at få poppet det. Der var totalt kaos derude. Så tager vi den der med igen. Så dropper vi altså lige den her shockwave for nu. De her tønder der, dem tager jeg gerne, fordi altså alt shield, det skal bare poppes. Lækkert. Der er en, der skyder. Jeg ved ikke lige hvorfra. Vi tager lige kosten, fordi jeg er altså gerne ind i zonen nu. Og en mini, der er altså heller ikke bare healing at holde, så skal vi også have fundet noget mere. Der er minis der. Og pizza, det kunne vi altså også godt tage med i stedet for. Man kan altså holde 6 minis i stedet for. Jeg kunne 4 pizza slices, så jeg tror, vi lader den lægge. Og vi har også 2 perks, så lad os lige få valgt dem. Og der var første shotgun. Lækkert.
så har vi ikke nogen, vi kan bruge. Altså heller ikke så gode. Tager to nu igen. Vi har ikke mere guld tilbage, så det bliver bare nederste. Der får vi spacious. Og så dropper vi altså midtvest. Lad os så bare komme videre igen. Og flere minis. Super, så er vi fuld minis. Man kan se, at bossen går stadig rundt derovre, så det kunne da godt, at vi skulle gå hen og tage ham ud. Selvom stormen den er altså på vej ind med den. Altså se de næste zoner. Det vil jeg meget gerne. Så først skal I to lige væk. Og så er der altså bossen. Det gik super hurtigt. Så kan vi faktisk også tage den der sløb der. Lad os lige få kastet den derover. Så tager vi keycardet. Og så skal vi altså bare hen og sætte det keycard ind. Nej, jeg skal ikke poppe den. Det var tæt på galt. Så er det ind med det. Lækkert. Så er det altså bare afsted igen. Og spacious, dem kunne jeg også have taget med i stedet for minis, men jeg tror altså, det er meget godt at holde 6 minis. Og dem, der vandt FNCS, de landte faktisk her i Rumble Runes. Det var deres dropspot, og det havde de helt for dem selv, så det var lækkert nok for dem. Fordi alle de andre, de landte altså andre steder. Og kunne få sådan et her sted her. Jeg får sig selv, det er altså en luksus nok. I ens plan er der der. Lækkert. Og skud herop, så der spørger sig derop. Der sidder en dernede. Men de to. Det var en. Det var to. Jeg fik altså ikke nummer to. Det var der en anden, der gjorde. Og en, der skød sådan nogle eksplosive afsted. Vi skal nok så lige at loot det her. Det vil nu kan tage, der altså ikke super meget. Er du der? Ham på 40. Ham på 64. Nej, jeg skulle ikke på den der. Hvor blev du af? Du er bare væk. Det var mærkeligt det der. Men lad os lige få poppet lidt healing nu. Var der så et pixel? Det tror jeg faktisk ikke. Nej, det ser ikke sådan ud. Er det en kost? Han får lidt over 50. Vi kunne også prøve at tage hen til øen, fordi den er altså derovre. Lad os prøve at tage den vej. Du kommer ind. Ja, det var et kill. Og ind til derovre. Cracket. Er monster snit. Ej, så skal jeg lade. Og du shockwaver. Shockwaver igen. Så hvad laver du? Kom så. Ej, så løber du bare ud til mig. Så skulle du altså lige have ventet lidt med den. Det må du lære til næste gang. Der var altså ikke noget pixel der. Der er splashes. Så tager vi dem. Vi får kastet dem. Du har beholdt to af dem, fordi det giver altså 30 shield, de her exotic splashes. Så lad os beholde dem. Så er det altså afsted mod der øen der. Au. Der er en ovenfra. Nej, jeg har misset. Så meget godt. Så dør du. Du starter med at læse mig sindssygt godt med den. Så altså, man skulle også kunne slutte sin fejl. Det kunne du desværre ikke for dig. Men for os, der var det lækkert nok. Der var det altså os, der vandt den. Vi skal bare ned her. I der er altså planter her, vi lige kan slå på. Det er bare lige for 4 liv. Kan vi så få... Ja, minis her. Kunne vi ikke med den. Der er pixel. Der er også en, der sniper. Jeg ved ikke hvorfra. Men der er en rift her. Og der er sådan en her loot cache. Den kan vi da også godt lige snuppe. Så når vi har taget den, så går vi op på en med det samme, fordi jeg har ikke lyst til at vente på, at den åbner. Det er den rimelig lang tid om. I stedet for tager vi riften her. Lad os så prøve at tage det her flag. Nej. Den så meget godt. Kom så. Ja, jeg fik dig. Super. Det skal jeg så ned og overtage det flag. Det var en orange fight. Der er en, der skyder der. Ramte den en lille smule. Og vi ned på, vi er 5 tilbage i alt. Og vi har altså 8 kills. Og der er en slap. Den tager vi så meget med, men alt andet kan vi ikke tage. Og stop, men altså også på vej, så vi skal bare være afsted på lovenspanden her. Så bare godt ind i næste zone, og vi kan se, hvor næste zone igen den er. Der skal vi altså sætte os sådan rimelig smart. Det er altså ja, lige her ved næste zone igen kommer til at være. Lad os prøve at sætte os over ved den her bygning her. Synes jeg så en. Yep, det gør jeg også. Ramt for 54. Du er monstersnit. Ej, så tager du det over. Altså, du vil da overhovedet ikke fejle. Vi kan det i hvert fald ikke til. Og næste zone igen, den går altså den der vej der, så lad os bare løbe herom. Og jeg tror, der var en, så er det bare ham der. Har jeg herinde på et eller andet kiste sted. Men altså, hvor er de sidste spillere? Godt, nu er der kun én tilbage. Og jeg kan slet ikke se, der var bygget dernede med den. Så jeg kan slet ikke se, hvor de skulle være henne. Du der. Svømmer nu. Ramt for 32. Storm kommer, og hun skal altså ja, bare til at komme afsted nu. Ham for 26. Der. Ham for 62. Du kommer altså ikke til at overleve. Du er så slidt. Yep. Og der dør du. Du kan ikke bare stå og poppe healing sådan der med den. Ja, der finder vi altså med grønvum. Og hvis du er der til andre talenter, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Og lad os bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.